Hej og velkommen til Kunst og Kurser. Jeg hedder Mette Hansgaard og underviser i akvarel Online på video. For at du kan komme i gang, skal du have købt nogle materialer, og i denne video vil jeg guide dig igennem de materialer, som jeg anbefaler, du bruger på kurset. Der er tre ting, du ikke kan undvære. En akvarelæske med farver, tre pensler og en æske akvarelfarver der er tre mærker, jeg har set mine kursister have succes med. Det ene er Daler Rowney, det andet hedder White Knights, og det tredje hedder Sennelier. Når du køber din akvarelæske, skal du starte med at pakke dine brikker ud. Du kan gemme papiret og eventuelt lave en farveprøve, sådan at du kan huske, hvordan din farve så ud og hvad den hed. Den anden ting, der er rigtig vigtig, er dit akvarelpapir. Hvis du bruger en gramvægt, der er under 200 gram, så vil du opleve at få et rigtig dårligt resultat, og så kan jeg ikke garantere for, at jeg kan lære dig at male akvarel. Du skal derfor købe et 300 grams akvarelpapir med ro overflade. Penslerne er kunstige morhospensler. De ligger i en prisklasse mellem 50 til 150 kroner, afhængig af hvor store de er. Du skal også bruge en bred pensel, der er cirka 4 cm i bredden, ligesom vist på filmen. Du kan med fordel bruge en porcelænstallerken til at bløde farverne op på, når du skal male med dem. På den måde kan du udvaske valørtonerne, så farverne bliver lysere, hvis du tilfører vand i dem. Det første du kan gøre, når du har købt din nye akvarelæske, er at lære farverne at kende. Med en penselstørrelse størrelse 5 eller 6, dypper du penslen i vand og så i din farvebrik og maler på et stykke papir hver enkel lille farve, magen til dem der er i æsken. Så kan du også huske, hvilke farver du har i din palette, når du skal i gang med at lave maleøvelserne, og du kan koncentrere dig om at lære maleteknikken, frem for at skulle huske på, hvilke nuance det er, du har i din iske. Du kan med fordel skrive navnet på farven ovenover med en blid blyant. Så book et akvarelkursus nu og få den printbare materialeliste, sådan at du kan komme ud og shoppe, og så er det ellers bare at logge ind på kunst og kurser dk programmet og komme i gang med at lære at male akvarel. Er du helt ny i akvarel og har aldrig malet før, så start med akvarel for begyndere. Du kan også vælge at tage blomsterprogrammet, som godt kan males af alle. Vinterlandskabet anbefaler jeg til dig, der har været lidt i gang, og du kan også finde et farveblandingskursus. Så rigtig god fornøjelse med at komme i gang med at lære akvarel, og jeg håber at vi snakkes ved og kontakt mig, hvis du har spørgsmål på gensyn.